personerne i forgrunden er meget optaget af deres beskæftigelse. Kvinden er ved at forføre manden, og ingen prøver på at få ham væk fra den her kvinde. Men det, der er mest interessant ved billedet, synes jeg, det er de der hunde. Det er dem, der sådan prøver på at opfange beskuerens blik, og sådan, de virkelig sådan nedstiger en. Og ude i baggrunden er der igen en hund, og det ser ud som om, den prøver på at angribe en ko eller et andet dyr, mens hans herre er ved at vågne op af en eller anden middagssøvn. Det er meget, meget småt malet, men på grund af det der røde klæde, manden har på, så er det alligevel et blikfang, som gør, at man bliver sådan meget opmærksom på, at der sker altså også noget derude ude i horisonten.